En masse stærke hollændere. Jamen for denneren da. Og så ikke går ud. ja, det ved jeg ikke. Jeg er lidt bange for, jeg må nok sige, det er sgu sørgeligt det her. Fordi det lød rigtig, rigtig skidt med motor på Bukkebroen også nu, er jeg bange for. Vi fik lige en melding op fra Ryttergården, at motorblokken på John Deere-traktoren, den var simpelthen revnet, og der ligger nok lidt forskellige stumper ned i bundkarret på den. Så der er lige lidt olie, der